En flaske kroslet koster 59,95. Hvad er det her? Wow! If you want good night, put horses up and spy. Prøv, host lidt. Jo, tak jo. If you want good night, put horses up and spy. Roslet, det er et produkt, der virker, og det virker allerede efter 2 sekunder, og det smager også godt. Og alligevel hvilken situation, så virker det. If you want good night, put horses up and sprite.